Før Amira Smajic blev landskendt som Den Sorte Svane, var hun forbi Frihedsbrevet, hvor hun gav i alt 7 interviews, hvor hun fortæller sin livshistorie. Du ved jo ikke, hvem jeg er, eller hvorfor jeg er her, eller hvorfor jeg laver det, jeg laver. Så det er sådan at tage en gennemgang af det, og de ting, jeg har været igennem. Disse råbånd har ligget i en gemmekasse indtil nu, men det gør de ikke mere. Der er en mand, der kan slette din skattegæld ved at klikke på dit CPR-nummer, skattegælden og trykke delete. For nu udkommer de endelig som en podcastserie hos Frihedsbrevet, hvor kriminalreporter Carsten Norton og jeg taler om og analyserer, hvad det er, Amira fortæller. Men jeg tror selv, jeg fremstår som sådan en, måske en sociopat af en eller anden art, der ikke er forbundet til sine egne følelser. Nu skal man jo ikke lægge ord i munden på andre, men jeg ved, at Carsten gjorde store øjne, mens han hørte Amira berette om sit liv. I det, jeg ser de blå blink, så begynder mit hjerte banke. For det første har jeg 3 krypterede telefoner i mit skød. En fra Satudarah på den ene, og så er der en ude fra staden af, og så er der en HR, der har den sidste. Og det kommer du også til at gøre, hvis du melder dig ind hos Frihedsbrevet og lytter med på vores nye podcastserie Amira Smajic Båndene.